herke sor. Jengar. Det er tidligt oppe. Ja. Ja. Ja, i nat var årets korteste. Er det virkelig? Det vidste jeg ikke. Jo, ganske vist. Og den korteste nat skal jeg altid tilbringe i det fri. I det fri? Hvorfor det? Det er en slags ritus. En ritus? Ja. Hvad består den så af? Jeg skal male. Jeg maler. Jeg indfanger naturen i sit allermest skrøbelige øjeblik. Skrøbelige? Lige der, hvor at den er allermest frodig. Inden den igen overgiver sig til det mørke lidt efter lidt. Det lyder en smule trist. Nå, nej, det er det ikke. Nej, jeg holder af det. Jeg nyder det. Maleriet? Ja. Nej, helst ikke. Nej. Forsikre dem, jeg vil finde det smukt. Ja, nej. Lige præcis det her maleri, det finder jeg en lille smule trivielt. Trivielt, det tror jeg ikke. Jo, det er blomsterne med deres søde blade, og nællerne med deres brændende favntag, og skovens sø med sine blide kærtegn. Det er for sit liv, det er romantisk røv. Skovsøen? Hvad? Har de malet skovsøen? Sagde skovsøen? Nej, det har jeg ikke. Nej, jeg tænker bare højt. Nej, jeg tænker bare højt. Min hånd? Ja. Herr Cassot. Storhertuginden er kommet. Hun vil se den straks. Beklager.